Gå ikke glip af din yndlingsudsendelse på Danmarks ITV. Besøg vores TV-guide, enten via QR-koden her, eller via danmarkc.tv/tv-guide. Naturpark Lillebælt har en plan for perioden 2023-2027, og derfor inviterede de borgere indenfor i tøjhuset. Årets fæstningsdreng i Fredericia blev fundet. Se hvem det er senere. Så spillede det danske krigsveteranlandshold kamp mod Norge. Valdemarsdag var der mindehøjtidelighed på Sankt Michaelis Kirkegård. Men vi lægger ud med drønrapporten og kort nyt. Johnny, lidt i ord får I melding om brand i lejligheden på Lumpesvej 12. Fortæl, hvad lander du til? Jamen, jeg kommer frem og kan se op på 6. sal, der kommer der en røg ud af vinduerne. Det sår røg fra en lejlighed. Og vi sætter ret hurtigt et røgdekkerhold ind til at lokalisere. Og så kommer vi så ind og finder en person, vi så får taget ud. Og hvordan har personen det? Ja, det ved jeg ikke. Det er jo sundhedsvæsen, der har med det at gøre. Vi får ambulancen til at overtage. Så. Det er oppe i højden. Hvordan arbejder man med den? Jamen lige i lejlighedskomplekset, der er her, der er der altså noget, der her stigerøjer, så der får vi vand sat på nedefra, og så kan man faktisk sætte på et tag op ved i etagen under, og så har man egentlig vand med der, så det er egentlig ikke det store problem. Der er lidt mere arbejde, end det skal lige stå. Var det nødvendigt at evakuere alle de andre beboere? Nej, altså folk kommer jo rimelig hurtigt selv ud, for nu er, at der er noget røg, så det er sket rimelig hurtigt, og ellers er det politi, der har den opgave, og egentlig gjort det til okay. Middelfart over at assistere med en stige? Ja, det har det. Vores stige, der er lige på værksted, så der dækker vi bare for næste station. Hvad skal der ske nu? Hvad er jeres opgave nu? Nu der pakker vi sammen, og så kører vi hjem på stationen, så har vi klart det her. P-huset Domus Axel med indkørsel og udkørsel i Købmagergade har skabt en del trafikale udfordringer. Derfor har man nu ændret forholdene, så fremover er der kun indkørsel via Købmagergade og udkørsel via Prinsessegade, som der hele tiden har været. Med ændringerne betyder det også, at der er blevet en plads til en opmærket fodgængerbane mod Købmagergade, som tidligere kun kunne forceres via en trappe. Tirsdag den 14. juni var der borgermøde i Tøjhuset. I Tøjhuset sker der faktisk det, at vi har et åbent borgermøde omkring naturparkplanen. Og det naturparkplanen skal lave i forbindelse med, at vi er Naturpark Lillebælt. Og naturparkplanen er den kører fra 2023-2027, vi har haft fra 2018 til nu. Derfor skal den godkendes igen. Og det betyder, at vi skal lave en ny naturparkplan. Og den har vi lavet en udkast på i de tre byråd, som tre kommuner, som står for det her, som er Middelfart, Fredericia og Kolding. Og den er i udkast og sendt til høring forskellige steder. Og det ene af måderne at gøre det på, det er ved et åbent borgermøde, hvor vi inviterer folk ind og siger, hvad har I idéer til det her? Når vi så har alle de her forskellige høringsforslag, skal den sendes frem, og så skal den så endelig godkendes som en naturparkplan. Naturparkplanen er rimelig omfattende faktisk, på 47 sider, tror vi er sendt. Og det betyder også, at de kan komme nogle forbedringsforslag og idéer til, også omkring stier. Eksempelvis så havde vi et møde med Naturrådet forleden aften, og de snakker omkring et stisystem hele vejen rundt omkring Fredericia eksempelvis, så man kan gå hele kysten rundt. Og det skal både være i forbindelse med, hvis man også er lidt handicappet og skal have brug for at kørestol, skal også være mulighed for, at de også kan gøre det. Sådan ting kunne være interessant at få, og så er der ikke mindst den der, kan man sige, turismedel også, at de har nogle idéer til, hvad vi kan gøre ved det. Og så også, hvis der er noget, man siger, kan vi få nogle idéer til, hvordan kan vi gøre vores bælt bedre, fordi det er jo ret, hele vores natur på Lillebælt er ret meget vand. Det vil sige, kan vi have mere fokus på det, at nogen kan hjælpe os med det at sige, hvad kan vi gøre også for at skabe turisme på det, eller hvad kan vi gøre for, at vi får et bedre liv i vores Lillebælt. Vi vil meget gerne høre noget omkring. Vi har masser af gode idéer i vores naturparkplan, men vi kan jo ikke vide det alt, og det kan være, det har nogle andre idéer, som vi ikke har tænkt på. Og dagen endte der også med mange idéer, udover de tiltag, der allerede blev nævnt. Men er det realistisk med så mange ting, kan man nå det?
Ja, det vil jeg faktisk mene på en eller anden grad i hvert fald. Og jeg synes, det vi skal måle os selv på, det er, at man har nogle gode idéer og nogle gode måleprojekter. Så kan vi nå det, så også kigge, hvad er det, der er realistisk. Jeg tænker fra 2023 til 2027, tror jeg faktisk, det er realistisk det her. Af en eller anden art i hvert fald. Det kan også være, at vi undervejs bliver klogere på noget og siger, det kan vi ikke nå, så må vi fokusere på noget andet. Noget af det, vi er virkelig optaget af, det er vores stenrev, ålegræs og så videre, sige, hvad kan vi gøre ved for at skabe mere liv i lille bælt? Vil det her kunne nytte noget? Vi vil også meget gerne i samarbejde med staten omkring det her, den her marine naturnationalpark, og sige, hvad er det, der skal til? Vi vil også gerne have, vi vil have indflydelse på, hvad det er, der sker også i en marine naturnationalpark, sådan at vi ikke skal have yderligere administrative opgaver, men sige, hvad kan vi få af handlinger i stedet for? Hvad det skal til, for at vi kan gøre en forskel? Det vil vi meget gerne have indflydelse på. Og fremtidsdrømmen er der også, at Lillebælt er der kan emme af liv. Vi skal gøre noget ved Lillebælt, fordi vi er rigtig afhængige af, at der er liv i Lillebælt. Lystfiskeri må det være, men også det, at turister vil have til at se vores Lillebælt. Vi har mange valer, altså de her små marsvin. Altså der er noget at komme og både se på og lytte på. Men der er jo noget med, at vi har en bund i Lillebælt, som vi er nødt til at sige, det skal vi gøre noget ved, hvis vi fortsætter med at have den her fine Lillebælt og have et blåt hav i virkeligheden, ikke? Altså, det er ikke et spørgsmål om det er realistisk. Det skal være realistisk, og vi skal gøre noget ved det. Lørdag den 25. juni kan du se hele borgermødet her på Danmarks CTV. Den tredje slag har på årets lagstingsforsamling besluttet, hvem der i år skal udnævnes til årets fæstningsdreng. Motiveringen for at tildele denne titel skal findes i lagets vedtægt, paragraf 3, som siger, lagets formål er gennem en meget aktiv medlemskreds at medvirke til at fremme vores skønne by Fredericias navn. Det er således lagets vigtigste opgave én gang om året på netop denne dato. Og på dette tidspunkt er udpeget en person, som har eksponeret Fredericia i en særlig grad. Den valgte vil modtage Frederik den 3.'s medalje, et diplom og en stor, flot, dekoreret kage. Titlen går i år til 7. regiments musikkorps Fredericia ved Christian Hauge Svendsen være rar at træde frem. Please be seated. Baggrunden for genoptagelse af korpset er at genskabe det historiske musikkorps, som glædede indbyggerne og gav musik i Fredericia fra 1880 til 1932. 7. regiments musikkorps er Fredericias musikkorps og vil kunne opleves blandt andet til 5. og 6. juli og til lagets årlige prisrækkelse på denne dato. Endvidere vil korpset kunne bruges til arrangementer med udgangspunkt i Fredericias fantastiske historie. Det er med stor glæde,
at lavet med de her ord nu overrækker dig, Christian, først medaljen. Værsgo. Diplomet. Diplommester, træd frem. Tak. Træd tilbage. Kage. Frem. Og vi udnævner dig hermed til dig og korpset til årets fæstningdreng. Gældende fra nu og et år frem. Rigtig hjertelig tillykke. Tak for det. Og der skal slås i også jo. Tillykke med det. Den 11. juni var der landskamp på Montjasa Park i Fredericia. Det er krigsveteran landskamp. Så mod Norge. Krigsveteran landshold, hvad er det for noget? Jamen det er en på pænt niveau god fodbold med folk der er tjenestegørende og folk som mig som er civilister, men har fået tilknytning til fodbold igen med krigsveteranholdet, og der har været nogle forskellige træningssamlinger rundt omkring, hvor der bliver rejst opmærksomhed på os, der har været udsendt som soldater. Men nogle medskader, nogle uden skader, både fysisk og psykisk, men der er en god korsånd, og det er det, vi arbejder på at få samlet, og så få puttet nogle ordentlige rammer omkring fodbolden. Men I har ikke kun spillet i dag? Nej, vi spillede også en kamp i går. Det var en fire nationers turnering, som er blevet kortet ned til to nationers. Så vi røg direkte i finalen. Og hvordan gik kampen, den første kamp i går? Der spillede vi 1-1. Så man kan sige, at i dag den gik noget bedre? Ja, vi havde i forvejen sat os for, at den skulle gives fuld gas, fordi vi gad ikke straffespark og tilfældigheder. Så jeg tror, det var bare lidt præg af, at vi havde bare fokuseret på at vinde. Og så havde I jo en træner, som selv skulle på banen også. Ja, det er jo bladet, og Lars han kommer ind der og giver den gas. Han er en stor, kæmpe drivkraft i det her. Og det er velfortjent, at han får lov til at proppe den sidste kasse ind. Hvad betyder det her for dig? Det betyder kæmpe meget. Jeg har spillet fodbold lige siden jeg kunne gå, så det er lige pludselig at få en invitation til en træningssamling, og så yde en kæmpe indsats, også når jeg har haft min servicehund, og han kan deltage i det her også, og de andre har taget super godt imod ham og mig. Det betyder sindssygt meget. Det er skønt. Jeg vil gerne sige tusind tak for en rigtig, rigtig dejlig oplevelse. Jeg kommer fra Fredericia Byråd. Jeg synes, det er en stor, stor fornøjelse at få lov til at være her i dag og se jer spille og opleve jeres gode humør. Og for mig er det her, det er kun én stor sejr. Det kan godt være, at der står 5-1 på tavlen, men det, der faktisk er det store her, det er sejren i, at vi rejser os op og hygger os, spiller videre og glæder os til næste gang, vi kan få lov til at være sammen. Det har været rigtig dejligt at have Norge på besøg. Jeg håber, I har nyt at være i Fredericia. Jeg glæder mig til at se jer her igen. Og jeg håber, at de danske spillere har behandlet jer som nogle gode værter og taget godt imod jer også. Så tusind tak for en rigtig dejlig eftermiddag. Der er selvfølgelig præmier til alle. Jeg synes, vi skal starte med nogle af de vigtigste på banen. Og det må være bolddrengene, der har sørget for, at der er et flow. Så bolddrengene, kom lige herop.
Tak til. Og for at styre sådan et par halvvoksne mænd som jer, så er det også vigtigt at have manden i sort herinde, eller de tre mænd i sort. Og de har faktisk gjort det rigtig godt og holdt jer godt under kontrol. Så tusind tak til jer. Kom I op her også. Give en medalje til Norges spillere og stab. Det var dejligt at kunne være her, det var dejligt at være med. Så der er også en pokal til jer, eller en medalje til jer her. Du fik en buket blomster, hvad fik du den for? Jamen det var for kampens spiller på vores hold. Og det, ja, jeg er vildt på Norge, så ja. Tillykke med det. Tak. Tak. Godt spillet. Tak. Så kommer jeg foran her. Tak. Godt spillet. Tak. Det var jeg tør. Yes. Tak. Tak fordi I kom herovre. Ja, meget tak. Det var meget hyggeligt. Ja. Tak for os. Med medaljerne her og pokalen, der følger jo også den famøse håneret. Men det er jo kun indtil næste gang vi ses, så må vi se hvor den lander hen der. Men medaljer til Danmark også. Godt gået. Og du fik lige noget også. Det var dejligt. Tak. Og tillykke mand. Tak. Jo, tak. Godt spillet. Tak. Dejlig kamp. Hej Martin. Hej chef. Der kom luft i boldene også. Jo, der kom luft i boldene. Det var vigtigt. Det var det. Og ude igen, jeg kom for meget i den her gang. Kom du for meget i? Nej, det går ikke. Tillykke med det. Og tillykke så. Tillykke. Tak. Tak skal du have. Tillykke med det. Tak. Tillykke med det. Tak for det. Jeg skulle ud og løbe. Tillykke med det. Mange tak. Godt slået. Jo tak. Ja. Og tillykke med det. Jamen, tak. Og så også lige en mere til den sidste. Skal vi alle også have en? Ja. Nå, hvad? Tror du, jeg har været den over? Ja, ja. Der. Kom. Sæt. Ja, sæt. Ja, det er så godt. Sådan, ja, du er dygtig. Ja, det er fint. Så er lidt mere om halsen, der kan bede i nu. Lykke med sejren! Hvor har vi anført henne? Han er her. Sådan der! Den 15. juni blev der afholdt en mindehøjtidelighed på Sankt Michaelis kirkegård. Den 15. juni på Valdemarsdag, der holder vi traditionen tro en lille mindehøjtidelighed for de 40 danske soldater, som mistede livet i krigen 1864, som er begravet her, som I kan se ved gravmælet bag mig. Velkommen her til kirkegården på Sankt Michaelis kirke, garnisonskirken her i Fredericia. Vi er samlet her i dag, fordi det er Valdemarsdag,
Og traditionen tro, så lægger Føringsstøtteregimentet og forsvarsbrødrene for Fredericia omegn krans ved krigergraven fra 1864, hvor de 40 danske soldater ligger begravet. Men før det, så hejser vi flaget her ved Sankt Michaelis kirkegård. Giv vagt! Honør for flaget! Hejs flaget! Det er jo et samarbejde mellem Føringsstøtteregimentet og Forsvarsbrødrene, hvor vi lægger hærens krans for de 40 danske soldater, som mistede livet i 1864. Og det gør vi jo også i mange andre sammenhænge, men det er så den 15. juni, vi bruger anledning til ved dette gravmæle. Vi står nu her ved krigergraven fra mindesmærket fra 1864. Og som sagt ved flaghejsningen, så er det jo i dag Valdemarsdag. Og Valdemarsdag, det er ifølge legenden dagen, hvor Dannebrog faldt ned fra himlen under slaget ved Lytanitsa i Estland i 1219. Herefter vendte kong Valdemar sejrs krigslykke, og danskerne vandt slaget i dag for 803 år siden. Vi står på Sankt Michaelis kirkegård ved krigergraven for de 40 danske soldater fra 1864. Og traditionen tro lægger vi Føringsstøtteregimentet og forsvarsbrødrene fra Fredericia omegn hærens krans ved gravmælet. Gravmælet er, som vi kan se, højt græsbeklædt og støttet af en mur af kampesten. Det minder om krigergraven og kæmpegraven ved Trinitatis kirkegård, men er mindre og mere beskedent. Mindesmærket på graven er hejst den 6. juli 1866. Det er sammensat af to sten, der hviler på en stensokkel. Den østvendte del af mindesmærket bærer teksten for 40 danske krigere 1864. Herren er mit hjertes klippe og min del i vindeligen, hvor det stærke i Herren. En mindre mindesten er sat op til minde for den eneste officer, der er begravet i denne krigergrav. På den mindre mindesten er indgraveret følgende tekst. Christian Christensen, sekundløjtnant af 21. regiment, faldet ved Fredericia den 23. marts 1864. De fleste af de begravede er ført til lazaret her i Fredericia som syge eller sårede. Tyfus er sandsynligvis dødsårsagen til de fleste i graven. To af soldaterne er højst sandsynligt døde eller såret i forbindelse med bombardementet i Fredericia den 21. marts 1864. Udover bombardementet var der egentlig kun få krigshandlinger omkring Fredericia i 1864. Fæstningen blev opgivet uden kamp som følge af nederlaget ved Dybbøl. De fire groft tilhuggede stenpiller, som vi kan se i gravmurens hjørner, står til minde om genforeningen i 1920. Den ene af de forreste to stenpiller med datoen 9. juli og indgraveret, og den anden årstallet 1920. Herefter ville kaptajnløjtnant Søren Schieler fra Føringsstøtteregimentet lægge hærens krans ved mindemærket. Ære være deres minde. Det vi oplever i øjeblikket i Europa,
lige uden for vores egen baghave i Ukraine, er jo anledning nok til at minde os om, at det er værd at kæmpe for vores fred og frihed. Og det gør vi jo blandt andet ved at huske tilbage på de forgængere af os, der har nemlig kæmpet den kamp dengang. Det må vi ikke glemme, det må vi trække frem, og det kan vi bruge de her mindedage til at trække frem og huske på, og huske på den indsats, de gjorde, og hvad de gjorde for netop at genvinde og efterfølgende bevare freden og friheden. Jeg tror, at vi kan alle sammen i dagligdagen, måske ikke hele tiden, men en gang imellem, blandt andet ved de her mindesdage, lige give det en ekstra tanke, ligesom vi gør det ved 4. maj, sætter lys i vinduerne, ligesom vi bliver opfordret til at sætte lys i vinduerne for Ukraine. Det kan vi jo gøre, og så kan vi jo gøre det, at vi i hverdagen selv går i front for freden og friheden, og respekterer og glæder os over det velfungerende demokrati, vi har i Danmark, og gør vores til at bevare det og videreudvikle det. For mig personligt er det sådan en lille brik i det, jeg gerne vil bidrage med i det omfang, jeg nu kan, derfra, hvor jeg står. Så det er en lille brik i det, og i den sammenhæng. Altså, vi er jo som alle mulige andre mennesker engageret i hverdagslivet, men vi har måske lige den eftertanke, at vi tænker på og værdsætter den fred og den frihed og de omkostninger, det har. Og nogle af os har jo også været ude i verden og hjælpe med til at skabe fred og frihed for andre. Så jeg tror, at det eneste, vi gør, det er måske, at vi netop synliggør vores tanker og følelser, og dermed også sætter handling på de værdier, vi gerne vil stå for. Det var nyhederne. Lørdag den 25. juni kan du se hele Naturpark Lillebælts plan fra 2023 til 2027 her på Danmarks CTV. Tak fordi du så med.